er jo der, hvor at energieffektivitet er utrolig vigtigt for, at vi kan komme til at spare ordentligt på energien. Men det er også kommet derhen, hvor at vi får det, der hedder Energy Efficiency First, og man sådan helt glemmer, at der er andre måder at spare på energi. For eksempel ved at gøre ting lidt anderledes. Teknologi lever jo ikke i et vakuum, og det er jo først, når vi bruger vores ting, at de også begynder at bruge energi. Og derfor er det også både, vi bruger vores ting på, der i virkeligheden bestemmer, hvor meget energi vi bruger, og om det dur til at spare. Vores nye ovn derhjemme, for eksempel, den har vi købt til at være den allerbedste energiklasse. Og så alligevel så bruger den jo urimelig meget strøm til at søge en bolle op. Og der er jo også som at skyde gråsbue med kanoner. Men når det er det, man har, så er det det, man gør. Og det er bare alt for dyrt i strøm. Man kan se på vores bygninger på samme måde, at vi varmer hele bygningen op, bare for at holde os selv varme. Vi varmer op i hver eneste krog og hver eneste rum, hvis nu vi skulle være lige præcis der. Det er egentlig ikke særlig intelligent, og det koster alt for meget. Med varmen, der prøver vi at gå en anden vej, og så prøver vi at give varmen præcis til den enkelte person i rummet. Og så på den måde spare opvarmningen af rummet, og dermed også spare en masse energi. Og måden vi så gør det på, det er sådan en infrarød LED-spot, som er rettet præcis mod hver enkelt person. Hvis nu du gerne vil se mere om det, så har vi en dedikeret video til at vise, hvordan at vi retter LED-spottet. Man kan faktisk også zoome endnu mere ind. For man kan jo tage og nøjes med at varme på de kropsdele, der er kolde. Der er mange, der har kolde hænder, der er kolde fødder. Så kan man have en håndvarmer til at varme på hænderne, man kan have en fodvarmer til at varme på fødderne. Og det giver nok sig selv, at i stedet for at varme helt hus op for at få hænderne varme, så er det altså noget mere energivenligt, og man sparer rigtig meget, hvis man bare nøjes med at varme på hænderne. Jeg er Søren Stig Abildgaard, og jeg er medstifter af Varme. Og du kan se mere om os på vores YouTube-kanal og se vores produkter på varme.com, og du kan også følge os på Facebook og på Instagram. Tilsammen har teamet bag Varme over 30 års erfaring med udvikling, produktion og salg af energiprodukter. Vores nytænkning åbner muligheden for på én gang at reducere varmeforbrug, forenkle energirenovering og forbedre den personlige komfort.